giveaway. Hej, velkommen til den her video. I dag så vi have en på GGPOP, og i dag er vi alene. Og ja, det er min 0 subscriber special. Ja, det er lidt sent, for jeg har fået nogle subscribers nu, men ja, vi afholder det alligevel. Men ja, og fordi det er 0 subscriber special, så har vi også lige lavet en giveaway. Ja, den her ting jeg vise. Godt. Det er 6 sæt king, og så en pot, så man ikke bliver skadet i ild, en pot, så man løber hurtigere, og en pot, så man hele tiden healer. Og så er der de her sindssygt gode sko. Dem kan man også vinde. Og 64 scraps. Ja, det er da rimelig godt, synes jeg ikke, folkens. Og ja, man kan også vinde et K. Men jeg har også lige sådan en her key. Og hvis jeg kommer op på de 1K plus 500, så får I det, okay, folkens? Så der er spænding lige nu. Ja, okay, jeg skal bare lige se noget. Godt. Lad os se. Det er nu, det bliver afgjort. Jeg har en der med. Jo, godt. Det er nu, det bliver afgjort, folkens. Jeg har da den rigtige nøgle. Det er altså rimelig mærkeligt, det her, folkens. Nå, så tager vi bare en til. Hvorfor virker min nøgle ikke? Hvad sker der? Hallo, folkens. Ja. Da. What? Hvad skete der lige der? Nå, lige meget. Jeg tror, det var en, der pægede mig lidt. Nå, fedt nok. Nå. Men ja. Nå, storebror sagde, det var ham, der pægede mig lidt. Synes jeg var sødt af ham. Nå, men ja. Så kan I få 1K plus 500. Og det var så alt for den her video. Jeg cutter lige. Og ja, folkens. Min storebror, han har lige været så igen. Så I kan vinde 2K til giveawayen. Ja, det er jo helt sindssygt. Det bliver jeg nødt til at sige. Men altså, I skal stadig subscribe, like og kommentere. Og I skal skrive, jeg deltager i IGN. Det er jeres Minecraft-navn. Og ja, så ses vi i næste video. Farvel. Boom.